Kan alle Lego-legetøjsserier blive til animerede film? Åbenbart, for her kommer der en om de magiske elver fra Elvendale. Først fik de deres egen serie på Disney, og nu en opgraderet, som man kan fange på Netflix. I første serie fandt menneskepigen Emily via sin bedstemors amulet en portal til der, hvor elver, drager og andre magiske væsener bor. I den nye sæson, der hedder Elvendales Hemmeligheder, er Emilys lillesøster Sofie også med. Og hun er både irriterende, sjov, men faktisk også ret klog. Hej, søs. Sofie, hvordan er du kommet herhen? Du efterlod den store glødende dørting åben. Sophie, du er nødt til at tage hjem. Men du er nødt til at gå inden... Endnu et menneske! Du er ligesom Emily, bare mindre. Jeg er vild med dit hår. Det der sker. Der er også en ny og meget smuk elverdreng, som elverpigerne falder for. Men han viser sig at have urent mel i posen. Han står nemlig i ledtog med de små, onde trolde, der kun taler vrøvlesprog, og som i sidste ende kludrer i alting. Målet er at få fat i Emilys amulet. Den nye serie er meget flottere end den gamle, og så er den også både sjov og hyggelig, så den kan vi godt anbefale som en af de bedre og lidt anderledes nye Lego-serier. Hey, der er ingen, der jager i min skov. Right.